Hvad så alle sammen? Kæft, hvor dum man kan starte sådan en sang. Nu er vi på for helvede. Hvad så alle sammen? Mig og min ven her, Philip Tomle. Grunden til at vi griner, grund til at jeg glemte at starte videoen lige før, der vil sige nogle ting. Vi snakkede i 5 minutter, og han startede i gang der. Okay, der kører noget lyd i baggrunden, det er på grund af, at vi er i gang med noget. Sig det. Team Fortress 2, eller TF2 kommer jeg på i hvert fald. Vi laver nogle jokes nu, hvor man ikke skal sige som til sin kæreste. Du starter bare dyrt. Nej, du starter. Jeg skal lige Okay. Okay. Er din søster ledig i aften? Fordi hun er fucking lækker. Det giver ikke helt mening. Gæld den popstærne. Ja, fuck, nu er jeg kommet i gang, dude. Lad os starte den forfra. Skal vi lige hurtigt finde på nogen først? Nej, nu kører vi bare videre fra helvede, mand. Give me my cat back, dude. Du skal finde på nogle break, dude. Skal vi lige se, om vi kan finde på nogen først?